Jeg tror, mit musikalske, sådan, fra den gang til nu, er rimelig meget bygget op omkring, at jeg kommer fra en musikfamilie. Både min far og min mor er musikere. Og så hele mit liv har jeg ligesom været med på turnéer og spillesteder og været i turbusser og alt muligt. Og bare hørt så meget musik, og du ved, blevet introduceret for så meget musik. Og fra en meget tidlig alder haft sådan en rimelig moden tilgang til musik, tror jeg. Fordi det var så meget bare sådan inden i. Og det har jeg været ret glad for, fordi det har været så bredt. Altså det har været alt fra popmusik til jazz til klassisk musik til, altså you name it, virkelig alt. Og så nogle gange, så, ja, så sætter der sig jo nogle ting og sådan noget, hvad man godt kan lide. Jeg kunne altid bedst lide ting, der ligesom havde noget med trommerne. Fordi jeg spillede trommer, da jeg var lille i lang tid. Det gør jeg måske stadigvæk faktisk. Jeg er trommeslager. Så hvis der var noget med trommerne, nogle ting, så satte det sig rimelig hurtigt fast, så var det ligesom det, jeg godt kunne lide. Også fordi jeg sad nede, jeg husker, min far han bor i Sverige, så hver gang jeg var deroppe, så havde jeg trommesæt nede i kælderen. Og så tog ligesom hovedtelefoner på, og så sad jeg til at spille til alt muligt. Jeg skal prøve at se. Og for eksempel et, hvor det også var for eksempel min far og alle hans sådan musikervenner, da D'Angelo, han udgav Voodoo-albummet. Så som det var sådan rigtig i musikkredse, sådan der, prøv at det der, det er bare creme eller creme-agtigt. Så det hørte jeg selvfølgelig også vildt meget af. Og der var Questlove på trommer, der er fra The Roots. Bare spiller sindssygt fedt, altså. Så der sad jeg til hele den plade der og prøvede sådan at spille med og alle de der ting. Og specielt et fill, et trommefill i den her sang. Great Day in the Morning, Booty. Som jeg kan huske, det kommer sådan én gang i hele sangen, ret langt inden. Og det der fill, det var ligesom grunden til, at jeg synes det var fedt. Det var sådan en lille ting, der bare gjorde det sådan, okay, den der detalje i trommerne, så er det bare, det er et fedt nummer, det her. Så det var, ja, hele den der plade der, har jeg bare siddet og hamret til. Og ellers var det bare meget sådan, det blev ret hurtigt, da jeg var yngre, så blev det ret hurtigt hiphop, der kom ind. Stod på skateboard, hørte Wu-Tang, hele den der ting. Jeg hørte rigtig meget Wu-Tang. Helt vildt meget Wu-Tang. 36 Chambers. Igen, altså, hold kæft, mand. Det, der må måske også være noget med de her produktioner. Ja, det her nummer. Protect Your Neck fra 36 Chambers, det kan jeg huske. Jeg kan hele teksten udenad. Mig og min ven Krille, vi gik hele tiden og bare rappede den, da vi var yngre. Og sådan til fester. Hvis den kom på, så skulle man lige sådan der blære, som jeg kunne hele teksten. Men ja, så bort fra rappen, så er det også bare helt vildt produceret. Altså det er sådan nogle fede beats, der er på den plade. Og det har altid været lidt det, der sådan, jeg var lidt ligeglad med, hvad de sagde. Hvis det var fede beats, så var det ligesom, så var det bare fint. Så ja, det var lidt sådan, jeg tror, det var en naturlig udvikling af det der trommehalløj til beats. Og så til der, hvor det elektroniske element kommer ind, hvor jeg er jo elektronisk musiker. Det startede med ham her, Mr. Oizo, der lavede den her plade. Han er sådan en fransk fyr i sammenhæng med sådan noget Justice og alt det der. Men lige før at det startede, så lavede han den her plade, som hedder ELOQ, Worms Attack. Og det var egentlig bare hiphop beats, lavet med alt muligt elektronisk analogt udstyr og synthesizer. Og altså det var sådan nogle tunge beats, kan jeg huske. Og det var så elektronisk, at jeg var sådan, jamen det, altså jeg ved slet ikke, hvad jeg skal gøre mig selv. Jeg kan ikke engang huske, hvornår det kom ud. Jeg tror, det var i 99 måske. Jeg var i hvert fald meget ung, da jeg sådan fik den. Jeg tror, det var min mors pladeselskab. Så fik hun altså en mulig CD og sådan noget. Så de udgav den, så kunne hun lige sådan, det her, det kan du måske godt lide. Og den plade der begyndte elektronikken ligesom at sådan, okay, det her, det vil jeg gerne lave. Det er sådan noget her, jeg gerne vil lave. Førhen, der havde jeg, fordi det var hiphop, og man
at ligesom gik rundt og rappede lidt og hyggede sig med sådan noget, og så sad jeg meget med sådan MPC eller hiphop beats og den slags. Men da det, jeg hørte det der, så var det sådan, okay, det er bare det her. Fuck rap. Det skal bare være hårde beats, der er mega elektroniske. Så tror jeg bare lidt startede derfra, hvor jeg sad og prøvede at kopiere alle sangene og bare, ja, som man nu gør, bare sidder og nørder, ikke? Man nørder ud, sidder i dag ud af dagen og bare prøver at kopiere alt, man hører og blive bedre og bedre og bedre. Og så begynder det sådan langsomt at forme sig mere hen imod. Jeg lytter rigtig meget til J. Dilla-produktioner. Det var måske også, fordi hans produktioner i beatsene er så, altså de er simpelthen så specielle. Altså det er så ikke lige til, at jeg bare var fanget altså med det samme. Fuldstændig. Bare så og lyttede hans beats hele tiden. Der er mange, altså den her, det er en af dem, jeg rigtig godt kan lide. Og det var også tungt på sådan en måde, hvor det var ikke, det lød ikke som sådan normal hiphop beat. Der var helt klart et eller andet. Der var i hvert fald rimelig meget fokus på de der beats der. Det startede sådan, hvor jeg begyndte sådan at udgive mit eget musik også, når jeg var 15 år eller sådan noget, 15-16 år. Der begyndte jeg langsomt at komme hen til sådan, hvordan det skulle lyde-agtigt. J. Dilla og elektroniske trip-hop beats. Ja. Så er der også, der var mange, der var på den der J. Dilla-ting, fordi at netop beatsene var så vanvittige, at sådan, de fungerer bare uden noget på. Så der kom sådan, lige pludselig så eksploderede det med sådan noget beat-musik, som jeg også sad og legede med, de kaldte det wonky og alt muligt. Meget sprunget ud af Los Angeles, og en fyr, der hedder Flying Lotus, som også, altså, jeg kan ikke engang huske, hvornår jeg blev introduceret for det, men det var det der, et nummer, der hedder 1983, var det første nummer, jeg hørte. Som var sådan, okay, nu er vi, altså, af alle ting, der sådan har givet mening for mig med beats og elektroniske ting, og jeg synes, det var spændende. Så det her, det er bare basically J. Dilla på steroider-agtigt. Og så kunne jeg bare, okay, sidder der. Virkelig. Jeg husker, jeg så ham på Sonar Festival i 2012 måske. En festival nede i Barcelona. Og jeg så ham spille sådan midt om dagen. Og det var sådan den hellige gral inden for alt, hvad jeg godt kunne lide. Altså alle de ting, han spillede, man stod bare, der havde jeg ikke Shazam, men man stod bare sådan, okay, hvordan kommer jeg nogensinde til at huske det her? Og sådan, jeg skal huske alle de her tracks, og prøve at finde det på YouTube bagefter. Og jeg ved ikke engang, man kan se hans koncert nogle steder. Ja, i hvert fald, han spillede virkelig mange ting, der gav mig sådan øjenåbne over for sådan, hvordan min egen musik skulle lyde. Skal vi se, om vi kan finde den. Jeg spillede blandt andet det her nummer. Som er sådan, når man tænker på, hvordan det så gik med sådan trap-musik, og som jeg også blev vildt fascineret af, sådan den elektroniske del af det, og spillede han et nummer med Rustie, der hedder City Star, og blev udgivet noget tid efter, som var sådan, er det første sådan rendyrket for mig, sådan, okay, det her, så hvis du hører alt det der trap, og du hører det her nummer, kan du høre, okay, det kommer helt klart, en stor del af det derfra, det er en af de sådan, første sådan, minimalistiske, tunge crunk beats, det er virkelig, og så er det blandet sammen med en intro, der bare er vildt smuk, og der var, igen, der kommer det der ind, hvor det, sådan, det er både ondt, men det er også ekstremt smukt på samme tid. Og det er dynamisk, du har sådan en langsom opbygning med vildt med smukke stryger og lyde og synths. Og så lige pludselig så kommer der bare det her pulserende sådan minimalistiske beat ind. Så det er sådan noget dynamik ting igen, hvor jeg bliver helt, som jeg tror også former sådan det, jeg laver meget. Det kommer af de her ting. Men jeg tror, at det med, at jeg har DJ'et i virkelig mange år, og sådan, det har været en stor del af min, altså i min musiske proces, det er, at jeg også har været en DJ. Og jeg tror helt klart, at det spiller ind i mine produktioner også. Hvordan man ligesom
føler et dansegulv og dynamik op og ned, og man skal lige have en slapper en gang imellem, og nu skal det være intenst. Det kommer også ind i mine numre på en eller anden måde, at jeg har stået på sådan nogle klubber og ligesom styret dynamik i om natten der. Og der er måske også noget med sådan, at når man så vil lave et stille nummer, jeg synes nogle gange, det er vildt svært, fordi at jeg har så meget dynamik i mig, eller sådan, der skal ligesom ske noget, så det er meget svært for mig nogle gange at kunne strippe et nummer ned til at være helt smukt og stille og sådan, men det er ligesom at, du ved, at ligge lørdag efter man har været i byen og sådan der, skal man tage i byen igen, skal man bare blive hjemme og sove. Okay, men nogle gange så bliver man bare hjemme og sover. Så kommer der lige sådan et stille nummer snigende ind, hvor det er sådan, okay, det er sgu også meget lækkert, altså bare tage en slapper og ikke fokusere på, at de skal danse til det, eller at de skal have en eller anden form for reaktion ud af det, du ved. Det kan også mærkes på så mange andre måder. Men ja, det har været meget sådan med, når man er elektronisk musiker og klubmusik og hvad er det, og man sidder, den ene dag så sidder man og laver sit eget musik, og den anden dag så sidder man faktisk bare og laver et edit af en sang, man godt kan lide, men som man gerne vil have, skal lyde lidt federe, når man spiller den. Går man lige ind og piller lidt ved det, og så nogle gange, så det man har pillet ved et nummer, man har forbedret til en klub, men så finder man ud af, at det godt kunne blive en sang, og så kører cirklen ligesom på den måde. Det er meget sjovt.